Vi er Bastergruppen Sivejs, som består af fire ingeniører, hvoraf to af os har et speciale inden for mekatronik, og de to andre har et speciale inden for fluiddynamik. Vi er interesseret i at hjælpe fiskerne med at effektivisere deres fiskeri og mindske deres CO2-udledning. Problemerne er, at fiskerne bruger op til 50% af deres tid på at fiske forgæves. Det gør de blandt andet ved at fange for små muslinger og ved at skrabe steder, der ikke er muslinger. Lige nu der har fiskerne to kvoter. Den ene er, hvor meget biomasse de må fange, og den anden er, hvor meget arealforvirkning de må lave. Typisk rammer fiskerne ikke den biomasse, de må fange. For at hjælpe fiskerne og miljøet, har vi udviklet en drone, som skal kunne finde muslingerne på havbunden. For at styre dronen, har vi udviklet et elektronisk kredsløb, som har til formål at hjælpe dronen med at holde en konstant afstand til havbunden, så den kan mappes. For at mindske drag og øge stabilitet er der lavet CFD-analyser, som er sammenlignet med skalerede test. Der er lavet flere forskellige skalerede tests for at undersøge den helt rigtige form for chassiset. AOTV'en er produceret som en sandwichkonstruktion med 3D-print i midten og komposit udenpå. Den er delt op i fire dele for at gøre det nemt at udskifte dele ved f.eks. skader eller forbedringer. Der er udført en test af AOTV'ens fulde ratio. Her bliver vi klogere på, hvordan AOTV'ens reelle størrelse bevæger sig under vandet. Der kan dermed bekræftes, at AOTV'en bevæger sig som ønsket i forhold til pitch, roll og yaw.